Stifinder, vær beredt. Rødfrakkerne er igen trængt ind i vores land. De har slået lejr i området, og Falkeøje har sendt røgsignaler, der fortæller, at de er 3 dages ridt i den retning. Krigshøvding, send dine bedste krigere ud og find ud af, hvad der foregår. Jeg vil sende Snigende Bøffel. Han plejer at være god til at finde ud af hvad som helst. Jeg vil gå og hente ham. Hey! Buk, Stifinder, gør klar til kamp. Tonkava, jeres høvding, kalder jer alle. Den røde mand har jagtet Snigende Bøffel, og nu kalder jeg til kamp. Vær klar og mød beredt. En Stifinder giver aldrig op!